Du er der altid. Du blokerer verden for mig. Hvorfor siger du altid, hvad jeg skal? Jeg skulle være gået over til dem. Hvorfor sagde du, at jeg ikke skulle? Hvorfor vil du altid bestemme over mig? Hvem er du egentlig? Jeg kan da lige så godt bestemme, som du kan. Betyder din mening måske mere end min? Vi er aldrig ens. Vi vil aldrig ens. Kan du ikke lide mig? Er jeg ikke god nok? Hvorfor vil du ikke det samme som mig? Er det mig, der er noget galt med? Mig? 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 Hvem er du? Dig? Mig. Hvad mener du? Det kan du vel regne ud. Prøv at se på mig. Så der er der hele sådan nogle taler til mig. Kontrollere mine handlinger og styre mit liv. Hvorfor? Ja, det er mig, der er inde i dit hoved, og vejleder dig til at vælge de rigtige ting i livet. Det, der er det bedste for dig. Det er dit andet jeg. Jeg vil ikke have noget andet. Jeg vil bare være mig selv. Og jeg vil styre mig selv. Du er ikke god nok. Du har ikke evnerne. Jeg vil altid være inde i dit hoved og styre dine tanker. Jeg er en del af dig. Jeg er mig selv, og kun mig selv. Du kan aldrig komme ind med. Jeg vil altid være i dit hoved som en evig stemme. Men du er kun en stemme. Jeg kan kontrollere dig. Jeg har skabt dig. Dine stemmer mere magt, end du tror. Uanset hvor meget du ignorerer mig, så vil du aldrig være i stand til at se andre end dig selv. Vi mennesker er skabt til kun at se os selv. Vi ser intet andet.